Hej og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite. Sjovt nok, fordi det gør vi næsten altid, fordi jeg magter ikke op til andet. Og det gør vi sammen med Nufi og Billy. Det er lang tid, hun har været med. Hun har haft en lille pause med Fortnite. Hun ville gerne op i level, så hun kunne få det der Baby Yodas backbling. Hun nåede ikke helt op overhovedet, men altså hun fik lidt levels. Og vi havde faktisk nogle ret gode games og nogle scuff games. Også noget holdt ud i zonen scuff. Virkelig, ja, det var ja. Men det gik stadig godt. Vi fik et par wins, og ja. Der er ikke så meget at sige til det. Lad os bare komme i gang. Jeg kan ikke finde nogen, men altså min lobby er også fyldt med bots, så. Hop i havet. Ja, ej, det tager lang tid at dø. Så find lige Nate, og så, eller så kan du lave en nuke, for lige slå på de der gas tanks der. Ved du hvad, du har frit valg, du skal bare dø. Jamen jeg vil gerne, I'm gonna die to a bot. Hvorfor er bots så svært at finde, altså? Jeg ved ikke, hvad de laver. Jeg kan nemt finde en. Du sidder i vores kort. Hold op, nu der græder start. Bot. Jeg troede lige, vi var blevet bedste veninder. Det er vi også. Så roaster du mig bare. Ja, yeah, det skal man gøre. Det er jo bot. Som Shoxan ville have sagt. Bot. There's the bot. All I see is the bot. Bot. Man har kørt sådan nogle duelies. Jeg tror, de skulle være herovre. Bip. Er der sted, man kan upgrade? Jeg ved ikke, om kan vi have mere. Upguard. Kan du ikke, nej. De er fuldstændig ligeglade med mig. Jeg prøver så at snige mig op på dem. Det er ikke spillet, man gør det i. Nej, ikke umiddelbart. Okay, 24 to gange. Kunne den lige skade bare lidt mere? Han er ramt 20 hvid, ham den ene. Jeg kommer med ordet. Kommer der ikke mere. Jeg er helvedes til. Billy, hun er lige ved at bygge op til at kønne. Okay, sådan. Ja, hun er lige nærheden. I got one. Ah, timing. Nej, jeg gider ikke det. Strøjt næsten. Hvad laver ham her? Mit kort, der er... Ja. Jeg ved ikke, 30 på det. Han er inde i det der hus der. Okay, jeg prøver lige at få fat i... Har du det? Jeg, nice. Jeg har fået mit kort der taget. Nice. Og skyd den der, Billy! Nej. Skyd dunken! Eller bare hende. Det kan du også gøre. Det fungerer også. Jeg tror, der er nogen inde i stilløsen, der kan høre nogen under sandet. Oh, toxic. Det er det AI, man er på hold, der bare går rundt og spiser ens bygninger. Den der kører ind under sandet herovre. Ja. Billig grøn, du lige. Nice. Caveman. Jeg tror måske, det var en AI. Så kan man ikke skræmme dem, når de er i bilen, eller hvordan? Jo, den bugger bare lidt, den døde der. Den døde ikke? Der er ramt en del, så sikkert der. Der er ikke en på mig, hvad fanden? Ingen død. Nok. Man kan ikke ramme dem der i sandet, jo! De er døde. Ja. Medkiss. Nej, sidste mand herude. Jamen det er fra det andet hold. En knocked. Det er fra det andet hold. Jamen der var en i sandet, der kørte ham. Jeg kan godt høre ham. Ja, der er en tæt på. Der er en, der kommer her med mig. Okay. Han er bare ind i min box. Holy shit, en maniac. Okay. Han giver ikke nogen fucks. Han skal bare ind. Men så glemmer han så lige, at jeg er lige. Det er rigtigt. Og... Miu. Det er der noget... Kønne han magter det ikke, ja, miu. Ja, miu. Nå. Han der, ja. Er der nogen herinde? Ja. Oh. Der er sgu en dixo dame herinde. Ah, nice. Var det bare en? Det er præcis. Altid bedst i de høje zoner. Ja. Og der er det jo, det er jo nogen, der kan være en push gamer her. Oberamme til jo. Ja. Han er cracked i en PlayStation-skin, tror jeg. Jeg er cracked on The Voice. Det er du i hvert fald. Er der sådan nogle hold over syd, og står med og sniper, og jeg fik det. Au, bagfra! Jamen, det er han er hvid! Han er knocked. Har vi nået til den sidste? Jeg har en dølle! Oh, jeg har en... Han har en pickaxe! Hvem må jeg? Jeg flower måske. Hvor er han henne? Ja, det gør du bare. Okay. Hvor er han henne? Ej, mit nu skal ramme det ikke. Hvor er han? Lidt mig. Han er 75. Han er cracked, han er 33 hvide. Det snowscope kunne godt have ramt, synes jeg. Hvordan kommer jeg skulle selvfølgelig bare bruge en bouncers. Bouncer, det er jo endnu, det havde været smart. Det havde jeg lige tænkt over. Billy er the lucky one, eller sådan en lykkeamuletten hedder det. Ja da.
Og så stikker du bare en finger igennem hendes krop. Skydiving, hold forward to get to your destination faster. Hvorfor blev du ligesom inder der? Der er ikke stadig næsten, jeg ville være sådan en tough female. Nå, og så blev man inder. Men her bliver man inder nemlig, det er rigtigt. Hallo, I am actually from Bangladesh. Eller fanden, du siger noget offentligt, eller er du bedre til? Actually from Bangladesh? Ja, ja, ja. Det er fra How I Met Your Mother. Jeg kan slet... Wait, what? Jeg kan slet ikke huske. Det er Ranjit. Nå ja, nå ja. I'm actually from Bangladesh. Det skal du rigtigt. Nej, du er død, faktisk. Ja. Der har han fået en lille attack, okay. Hvorfor har jeg ikke fået en shotgun? Jeg tror, de er opgraderet inde ved ham der. Nå, ja, det er godt nok. Vent, hvorfor kan jeg ikke sige rigtig noget sådan der? Ej, jeg collected hele 5 bars, mand. Fuck, hvor godt. Åh, bars. Ja, yeah, jeg spytter bars. Mars, bars. Nej, det hedder ikke. Kaviars. Yo. Mars med kaviars. Mit navn er Noffen. Ja. Jeg er Noffen. Ja. Yeah. Stærkt. Så freestyler skal den ikke være. Nej, det går ikke lige... ikke lige det, du skal... du satse på. Det er on the roof, I think. Der var lige en indenfor. Not so sneaky. Bitch. Ah, okay, det var voldsomt. Nu synes jeg, du er ondt igen, kan jeg? Sorry. Jeg tager ikke. Det kommer fra dig nu, fint. Fuck. Fucking shut up, whammen. Ew. Så bruger du den pistol. I got him. I good, che. Kim. I got Kim. Kim Wozniacki. Kim Wozniacki. Yes. Hvem fanden er det? Det er Kim Wozniacki. Det er Kim Wozniacki. Kender du Kim? Ham. Den. Hvordan ved han, jeg sidder der? Hvad fanden er det for noget? Okay, det er en fucking plejearm her. Så bare overlev på. Han er low. Fucking cryer der mig. What the heck. Jeg ved ikke, hvad han ved, hvis præcis hvor stadig den boost der er, det forstår jeg ikke. Han er der fuld skjold igen. Ja, det er. Og det er jeg er så tæt på nakken. Det er fucking tæt. Ej! Billy. Med et kort, det ryger om 20 sekunder. Du skal tage hans kort her. Kæmpe klods. Altså, det er... Åh, han er en del. Jeg er død også. Oj. Jeg troede, det var headshot hele lortet der. Oh shit. Jeg kunne få en voksen. En nok. Ja, men jeg havde ikke noget med os. Det var alle sammen, vi... Du ville være med at dø. Ja. Ah, det er et træls tidspunkt, at de lige kommer der. Op med humøret, Nufi. Alle kan ikke elske dig. Wow. Det accepterer jeg ikke. Du kommer til at elske mig. You will love me. Umuligheder. Det er... Okay, jeg skal lige sige, det er H.C. Andersen. Ej, det er onkel Anders. Bare det er H.C. Andersen. Jeg mangler noget at skyde med. Værsgo. Tak. Er han død? Godt. Så lukker jeg ham lige ned her. De er bækket. Han er nok ham, ja. Empire of Beers. Nice. Jeg ser ikke nogen. Nej, jeg kan høre, der kommer nogle flere. Det er en lige ude for mig. Han er on me! Jeg vil hellere ikke se nogen end at dø! Tak. No problem. Det var en AI. Det er tanken, der tæller. That tanken, is correct. Ja, hvor tanken? Tanken er derovre. Nej, den er faktisk lige her. Men... Nå. Jeg ved ikke, er de oven på mig? De er oven på mig. De er lige præcis. De kravler på trappen. Kom tilbage. Nej. Vi lige lade mig dø. Jeg cracked den ene! Og så er der også sådan en... Lige ind til højre! Ja, han er nok ham der. Jamen, så fandme også godt. Han er 108 givet! Ja, mange ting. Jeg nader lige lidt her. Det er lidt spændende. Det gør, at jeg får dig ned til ham eller et eller andet, eller det ikke. Jeg mætter lige op. Han død. Så fik jeg måske det andet. Det gjorde jeg, at du kastede 25 nades derind, jo. Nå, jeg tænkte du ham der. Nå, ja, okay. Is. Jeg skulle bare have pickaxe ham, mand. Det havde været meget nemmere. Åh, oh, han var lige med mig. Oh shit. Wait, der har med at pickaxe ham. Ja, det er en skuff fight. Ja, det er godt spørgsmål. Hjælp. Hallo? Jeg skal lige... Ja, hun skal bare lave Nufis kort først. Åh. Jeg
skal være mere end velkommen til den der guld shotgun med til Daddy. Ja. Der ligger lidt forskelligt, det må vi lige hente bagefter. Jeg vil gerne. En uden yep. Dø. Det er sådan en rigtig god idé. Ja, ikke? Jo. Åh, nej. Så, så det. Det holder ikke så længe. Nej. Nu rebooter vi lige nu aften, så jeg får noget hjælp her. Jeg fik en shotgun, den gad den ikke samle. Ja, tre. Hvorfor er der et hold her nu? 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 Nu, fi. Det gjorde han der. Det ser lidt sort ud der. Der var den bil, du skulle have. Ja. Der er en mere et eller andet sted. Klart der kan være den der fine bil om på den der sten. Ja, så bare gå så langt ind i zonen som muligt. Ja, det er det. Så må de komme med. True. De buller der nu. Er det ikke dem? Nej, det var godt okay, gjort. Okay, super. Det er så lidt det, der var fuel på den. Ja, så er det bare op at tage båden, Gynne. Oh my god, altså dem her, de keder sig virkelig. Oh, the fuck. Hvor kæft, de keder sig, mand. Wait, min skær forsvandt. Hvad har jeg nu gjort? Forsvandt den? Er den tilbage. Den tilbage. Den tilbage. Du kastede den bare ud af vinduet. Den tilbage. Hvorfor kommer de der, når der har været så... Ej, det er frustrerende, det der. Det er kvinder jo rimelig meget samtidig. Nej, fordi kvinder kan befugte hinanden. Den skal du forklare mig. Nej, det er brick mount, tror jeg. Man kan befugte det ikke med det, så får man selvfølgelig kun fire, sjovt nok. Men det er vist blevet sket før, men det er nogle pænt fucking deforme... Det er simpelthen blevet sket før. Det er blevet sket før. Det er blevet sket før. Kan du ikke bestemme, man? Okay, vi kan udrydde dig. Fuck dig. Vi handler den pænt at prøve at udrydde dig. Who won the world? Men. Men. Ja, men I kan jo ikke bruge for til hinanden, vel? Så kom igen. Jo, Kønne, skal vi gå i gang med det? Ja, det... Jo, okay så. Kønne, nu skal vi lige have. Hvis vi to var de eneste tilbage på Åh nej. Havde vi så ikke prøvet? Det havde vi nok. Det skulle have prøvet, altså for altså selvfølgelig for for science. For jordens skyld. Ja, yeah. Med jorden der. Han har rykket sig. Nej. Ah, det jeg bliver siddende i bilen. Jeg skal have ham fra bilen. Wow. Ja. Nu bliver død. Ja, lad med det. Jeg havde lige da vi sådan på til ham, der er det ikke mere fuel i bilen. Og du har lige sagt, at han er der ikke mere. Ja, det var han så. Cox splashes. Og jeg kunne ikke finde ud af at komme ud af bilen, så jeg blev bare siddende på ladet og bare... Ja, det er også bedre. Kønne, det er godt sagt. Ja, ja. Der er noget, du kan spise det her, Billy. Hvis det er sundt. Og den ene. Du skal sige, hvis de kommer ind. Eller de er ved at gøre. Jeg har dem. Tror jeg. Det havde jeg ikke. Den ene er low. Jamen, jeg får hjælp noget, Billy. Okay. Nej, de er alle sammen på. Han er også low. 1 HP. Stærkt. Jeg har ham, Kønne! Godt lavet, Nofi! Jeg føler mig assaultet af din rifle. Lol. Hvad så hvis du var en burst? Så føler jeg mig burst. Vi ser sådan en der. Vent, samler jeg op igen. Slut den igen. Kønne! Nej, så er jeg grådig. Jeg kommer. Værsgo. Vent, var det dig, Kønne? Ja, det er mig, der hopper. Det er mig, som er ham, der hopper. Hvordan? Nede. 115. Åh, nå, han havde ikke meget liv. Jeg tror lige, det var mig, der no-scoper, men det var så dig, der ramte ham. Billy Boos! Okay, rocket right nu, okay. Jeg kan ikke bevæge mig. Nå. Jeg kan ikke skyde. Nå. Hvorfor er det, du altid kan bevæge dig? Fordi det er sådan, man kan sådan, du begynder højre klik og tryk på alle mulige knapper, så kan du sådan få den bugget til, at du kan bevæge dig. Snyder. Ja, ja, ja. Jamen, jeg er simpelthen hacker. Hvad fanden laver du herovre? Så du bare spiller med dig selv. Ja. Ja. Åh, sorry. Du får gangen op. Merry Christmas. Merry Christmas. Jeg missede. Gjorde du? Ja. Kan du ramme? Jeg ramte dig der, når du giver mig lige igennem dig. Er du dårlig? Jeg rammer dig. Nej, det okay. Der må fartdriber på. Nej, okay. Nej, man. Vi killer ham der. Hvad laver han? Han fucking... Swerver helt vildt. Ej, så bliver jeg dræbt den anden.
Det var det irriterende, jeg gjorde det der. Der er lige pludselig to hold, tror jeg. Der er mange. Jeg skal have den der. Hvad er det lige her? Nej, godt! Ui! Kølle, du har den fedeste pussy i Norden. Mange tak. Jeg er glad for at sætte pris på det. The fattest. Dine skamlæber, de flyver bare. Okay. Vi skal nok lige nå dit kortbillede. Vi skal lige heal. Hov, der er flere medkits. Masser af medkits. Knock it. Og fuck it. Den sidste er nok derovre. Hov. Og det gør han, det gør han ikke med den. Det har sgu da AI'en. Han er kreds. Er han ja, herinde? Ja. Crack. Sådan er han. Jeg tykker, den ikke er død endnu. Jeg er så forvirret. Det er sgu også. Jeg har ingen idé, om den ikke er død endnu. Ingen idé. Magter vi hende overhovedet for at høre hendes attitude? Ej, Kønne, for helvede, der er flere, mand. Du er funnies. Jeg troede virkelig kort på det. Så tænker jeg, hvor skulle de komme fra den retning af? Jamen, nej, hvordan skifter jeg retning? Hvorfor har jeg siddet her? Nu er fint! Jeg synker! Vi kører bare. Kører? Det har jeg lige gjort. Nej, undskyld. Vi løber bare. Jeg har floppers. Vi lader os bare sejle. Det er måske bedre. Holy shit. Okay. Kom ind. Jeg prøver. Kom da. We appear to have a problem. Hvad med, jeg fjerner lige problemet. Jeg kan ikke rigtig styre. Hvordan? Vi er good. Ja. Jeg har kastet den til dig. Kønne, jeg har en fisk også. Jeg sagde også bare, at vi skulle bytte. Nå, okay. Jamen, jeg har masser af fisk. Vi er good. Jeg fatter ikke, hvad der sker lige nu. Du gør det godt. Sådan der, Kønne. Jeg ventede på dig. Tak. Just then, we have a problem. Another one. Oh. Okay. Det er fordi, i GTA, når man skal læne sig sådan, det er sådan. Vi kan lige nok komme ind her lige at have medkitter med, og så low fuel, og jamen, altså. Billy står her og fisker, hun har det helt chill, mens vi bare har strugglet i zonen. Hun står med en fiskestang og fisker. Oh my god. Der er det lige at chokvise med. Sidelands, det er ikke meningen. Men det er det, jeg siger. Altså, en fejl, så. Et sejl. Også det. Jeg bliver sniped efter os. Ja, det er så. You hate to see it. Er eller er det bare en eller anden, der ikke forstår, at man skal ikke fra zonen? Det ved jeg ikke, men de er kommet ind efter os, så de er fucked. Ja, de har det ikke godt. I'm going under. I'm making me. Under de fulde stack flop. What? Se, det er jo. Der er pointet til det. Jeg vil gerne med at tage en sten, så kan man ikke gøre noget i den auto. Nej. Eller den ja, animation. Jeg må lige tage det kort nu. Vi kigger igennem pæsteflasken, så skal vi se den båd. Nej. Kan du lige før, vi skal ind til ham, den anden? En god idé. Der er en slurp truck på vejen også. Måske, hvis vi okay, vi er også heldige så meget fucking. Der er også nogle forhold. Der er en slurp truck her. Slurp truck. Slurp truck. Lige her. Er det ikke lige, vi ikke er heldige med zonen? Nej. Nej, men vi har været heldige med, altså med healing hele vejen. Det må vi sige. Vi har den par tager. Ha. Ja, det kunne jeg næsten finde at sige. Harpuner. Ja, så ligger der et midt der, og så er der en slurp truck, og nu får Billy, du er simpelthen bare en delvin. Ja, ved du hvad? Hvis jeg skulle beskrive dig som en vandting, ikke? Ja. Nogen vil måske sige havfru. Jeg vil jeg fandme ikke sige. Ja, det er nok også der, vi er ude af. Eller fladfisk. Fladfisk nok mere. Ja, flatfish. Red spit. Yes. Just rocket launcher ting. Burst quad launcher. Ja. Jeg køber en, kan jeg ikke lige holde ind. Nå. Nu kommer jeg med ham. Jeg køber det shotgun der, fordi jeg bliver nødt til at have en shotgun. Det er ikke en shotgun, det er en fucking. Okay. Det var det, du sagde, det var. Jeps. Yes. Jeg troede, det var en shotgun. Super duper. Det er ikke en shotgun. Lad mig bare herinde. Det er sådan rigtigt. Oh, what the fuck? Hvis Predator er, så skal komme væk fra ham. Altså nu synlig, inden der angriber dig. Ja, så hvis du ser ham, så er bare væk. Ja. Du hører ham, så mut. Hvad er det, du har? Det lyder sådan en okay. Nej, der skulle du have spillet. Der skulle du have spillet. Nå ja, det er sådan, det lyder det. Der er en big tag her nu.
Men hvorfor ser flopperne så anderledes ud i spillet i forhold til når man har dem i hånden? Knocket en. Knocket der. Så skal vi da bare ind? Ja, det skal vi. Knocket en. Hvor hen skal jeg reloade den her? Åh, oh, jeg kom til at mig selv med kvotten. Jeg kom bare ind med den der. Hej. Der er nogen derovre, hvor jeg skyder hen. En er knocket. Nice. Ej, men jeg får en ned til et liv, altså. Jeg er nader. Jeg har ikke fået en endnu. Jeg får ikke en, altså. Jeg har slet ikke, hvad jeg kommer. Er det her en snit eller ikke andet? Nej. Men der ligger to sådan nok. Nå, så er det godt, hvad det er. Det var det. Okay. Jeg har ingen, der med vandt det her game. Kæft, du har skuffet. Ja. Jeg var godt, vi kunne finde noget healing der. Da vi mistede nuke i processen, men... Altså... Hvor er det kraftigt more bedtime, men jeg skal skue nu. Ja, jeg holder sgu også her. Det er helt i orden. Nej, du skiller mig altid ud. Skiller mig hele tiden ud. Skiller mig dinga dinga. Og stille. Når man kommer til 7 level, stop. Ja. Ikke dårligt, ikke dårligt.